Alle sammen og velkommen til den her video. I dag der står vi simpelthen nede i B, fordi jeg er lige rank op til B+. Og nu vil jeg ind og se hvordan B+ det ser ud på som fange. Og ja, altså jeg har jo set det på vagt, ikke? Men jeg vil gerne lige se hvordan om der er noget spændende man kan på fange herinde. Så jeg tænker vi skal tjekke B+ ud sammen. Så videoen den kommer lige her. Jamen lad os gå ind og se hvordan det ser ud herinde. Det her det har jeg jo set mange gange udefra når man kigger herude. Det er jo bare normalt B. Men lige snart vi træder ind her, så har vi jo sådan set inde i B+. Ja, jeg har faktisk ikke været her før, i hvert fald ikke på vagt. Jeg har faktisk generelt ikke været så meget B på vagt, men ja. Okay, normalt på P bag linjen, okay. Jamen det er fint. Men det vil sige, det er egentlig, ja. Det er jo lidt ligesom i A+, det der med, at du kun må have, hvad det her Iron Gear på. Men ikke Gear Gear. Du må selvfølgelig gerne have Iron Gear på, men ikke hjelm. Eller vis svær i hånden. Jeg tænker, vi starter med at gå herover og kigge. Og så vidt jeg har fået at vide, så er hvad det her B+ en del større end hvad det hedder. End det der en A+ der. Men det er meget fedt det der med, at der er en form for kloak hele vejen rundt. Det giver mere et bybillede i forhold til A+, synes jeg. Og sådan hvor der er huller i fortovet sådan. Og så er der også bare, det ser bare meget mere realistisk ud det her, end det gør i A+. Ikke fordi jeg har noget negativt om selve A+. Det kunne bare godt måske bruge en remaker. Der er ikke så meget herinde, der kan ham derinde. Det er noget for os. Det må være er det B'en? Det må være B'en, ja. Jeg skal lige se hvad det her er, det er Mr. X. Onsdagsquest. Hvor kommer man? Nå, det må være vaskerier. Okay. Du kan sælge brød her også. Fedt. Det må være Black Mario, jeg har fundet her. Eller noget af den stil. Ja, det er vagt versus fange, okay. Så har vi et hus her. Det er jo dejligt stort. Der er heldigvis lige en der, eller hvad det er. Døren står åben, så man kan kigge herinde. Det er freak simpelthen. Det er faktisk ret okay stort. Hvor meget langt er der? 1, 2, 3, 4, 12. Det er meget stort. Så kan man bygge 4 op. Det siger, jamen det er fedt. Fede hus. Er det sådan med alle? Jeg tænker det er sådan alle er. Sikkert. Når der er der mere herovre, man. Som sagt, det første gang jeg er i B+, og sådan rigtig tjekker det ud, ikke? Så er der noget vagt versus fange her. Igen. Så ja. Og så mere kloak. Ja, der er ikke så meget herinde. Jeg tænker, vi skal herover og se hvad der sker. Så har vi så selvfølgelig VV'en her, som man kan røve. Jeg tænker også, man skal bruge et koben. Ja, det er ikke koben, vi skal bruge. Hvor kunne det? Og så har vi hvad det er, et hus mere herinde. Jeg skal lige se en gang. Vagternes rygsæk. Panikrum. Det er GG. Altså flere steder, hvor du selvfølgelig kan komme ned i kloakken. Er der noget? Ja, det er noget. Ja. Jeg ved ikke lige, hvad det skal bruges til. Ja, der er ikke så meget nu. Altså, jeg håber da, der er noget mere. Her, der har vi indgang til
vagtstuen her lige nu. Og så har vi, hvad det hedder, der er mere kloak. Jeg synes faktisk, det er ret fedt, det der kloaksystem, vi har lavet hernede. Eller voldgrav, eller hvad man kan kalde det. Kan man mere hen under? Ej, hvad er det her? Nå, det er bare en go up, lol. Det gik ikke. Det er fair. Det her, det er også nice lavet. Så bliver det bare mørkere og mørkere derinde, når man kigger. Og så er der, hvad det er. Hus. Eller bare bygning. Nå, det må være BU. Ja, det er BU. Det er BU. Fordi der skal man være 2 til at åbne. Så ja. Og så er der, hvad det er. Og så er der et område her også. Med vagt versus fange. Det er meget godt. Hvad er der ellers? Vi skal måske også lige huske at spise en gang. Så vi ikke, hvad det er. Så går vi lige ind og kigger her. Lejlighed, og må det være. Okay, fede lejligheder. Det er dejligt stort og åbent. Fedt nok. Hvad har vi ellers? Så har vi flere lejlighedskomplekser. Eller et eller andet hus, der står. Det bliver nok åbent en dag. Jeg ved ikke, om man kan gå med overhovedet. Ja. Hvad har vi ellers? Så har vi et eller andet herinde. Det må være parken. Tænker jeg. Ja. Okay, så er det tilbage. Lad mig lige få lov at leve, men. Nu kan jeg jo ikke huske, hvor det der stod. Jamen, jeg har ikke noget. Ja. Så er vi tilbage i B+. Hvor var det, vi kom fra? Vi kom herinde fra midten af. Ja, som vi kan se, så er det egentlig bare en lille have, der er herinde midt på. Og igen, det der kloaksystem der, eller voldgrav, eller hvad man kan kalde det. Men generelt synes jeg bare, at det ser mega fedt ud herinde i B+. Hvad er det herovre? Nå, det okay, det her vi har. Her har vi været. Fint. Hvad er der ellers? Der er ikke så meget andet, tror jeg. Ellers så må I da gerne lige skrive i kommentaren, hvad der ellers skal være. Ja, fordi nu føler jeg, at jeg har set det hele her. Men som I kan se, det er meget større end normalt A+. Der er et eller andet deroppe bagved. Det er sikkert et eller andet, der bliver pastet ind til lige nu. Men ja. Jeg tænker, vi kan gå over på tanken lige at se. Tænker det lidt ligesom på i A+, det der med, at du kan med det her købe. Ja, jeg ser, du kan købe mad her. Så det er det samme. Ja, altså lidt det samme. Så hvad det her, folkens, jeg vil sige rigtig mange gange tak, fordi I gad at se med på lige præcis den her video, hvor jeg viser lidt rundt i B+, og viser min første indskydelse, og hvad jeg synes om det. Så jeg vil sige rigtig mange gange tak, fordi I gad at se med på lige præcis den her video. Husk at give videoen en like, og husk at subscribe, hvis I synes, at videoen den var god og lærerig. Så ses vi i næste video.